Rasmusbørnene. Du er svensk stykke. Du er en bøsserøv. Kom så til din skælling. Gav de svensk stykke, mand. Og så brænder han ud af vinduet. Hvad så, Rasmus? Hvad så er det, Anton? Jeg troede, det var lidt Åh, kan Anton bunde den? Hvor du god, lille Strack. Jeg tror bare, det er et stykke kumær. Kom nu ned på dine så små røde læber. Kom nu. Chok. Ned med den. Hvor er du klar, Anton? Ej, du er ikke engang... Du er ikke engang bælge, det der lille sjov der. Var det det? Jeg skal drikke, når jeg kommer hjem, mand. Ej, jeg skal op. Jeg er lidt sover, jeg tror, eller ikke? Sådan kig nu.